Velkommen til weekendredaktionen, hvor vi sidder på Bollywood. Ja, ikke Bollywood eller Hollywood, men... Bollywood. Ja. I Kødbyen. Ja. Hvorfor er du stadig på hernede, Boris? Jamen, det er så fedt. Det er jo, vi er jo centrum, ikke? Og vi er jo stadig lokalt forankret. Vesterbro, lokal-tv. Ja, det er rigtigt. Og ja, så vi skal jo... Men det er da dejligt at sidde hernede og få en kop kaffe, ikke? Det er det. Og se nogle pæne blomster, du har skaffet. Du er god til det med dekorationer, Boris. Og så gemmer vi vores... Det er en vindhætte. Den gør, at når det blæser, så kan man høre, hvad vi siger. Du render altid rundt med den der. Går også rundt med den privat, når du er rundt omkring, så folk kan høre, hvad du siger. Men den har virkelig gjort vores... Den har virkelig gjort noget på vores... På vores lydniveau, på vores udsendelser. Hvis du ser andre udsendelser på Kanal Hovedstaden, så vil du finde ud af, at vi er faktisk nogle af dem med den allerbedste lyd. Stærk, Boris. Ja. Så kan vi prøve det, ikke? Jo. Må jeg spørge dig om noget, du? Hvad skal der spise i aften? Hvad skal jeg spise i aften? Ja. Det har jeg slet ikke tænkt med. Overhovedet. Boris, ved du hvorfor en af grundene til, at jeg godt kan lide dig? Du går sådan roligt, stille og roligt hjem til tilværelsen, ikke? Oh. Du tænker ikke så meget over sådan, hvad skal jeg i aften? Det kommer ikke sådan helt af sig selv. Ja. Der bliver kastet rundt, jo. Ved du, hvad jeg skal? Nej. Jeg vil have mig en pariser-toast, du. En pariser-toast? Ja. Det kan jeg godt lide en gang imellem, ikke? Ja. Og nå, det, nu skal du høre, du. Ja, hvad sker der, Finn? Fordi du har jo som sædvanligt været ude at rejse. Du har været i England. Vi tager rundt omkring, du ved nok. Nu er jeg begyndt. Ved du, der er kommet sådan en app. Eller hvad hedder den der? En app. Ja, det kommer fra en application. En app. Ja. Man siger en app. En application. Og der er kommet en, der er hammerende god. Den er jeg glad for, fordi om et par måneder, så skal jeg til Portugal. Ikke? Ja. Der skal jeg ned nu. Ja. Og være i stykke. Det er dit favoritland, er det ikke? Er det ikke meget tæt på? Og jeg vil sige, jo, hvis jeg skulle vælge et sted. Altså, England er jo også på top 10. Men skulle jeg vælge et sted, hvor jeg så ville bo hele året, ikke? Så ja, Portugal. Og det er så fordi, de har lidt bedre klima end England, ikke? Og så fordi, at de er i EU, Boris. Ja, så du kan faktisk bo der. Så jeg kan være der. Ja. Det skal ikke være nogen hemmelighed, selvom man måske ikke kan se det på mig. At jeg om nogle få måneder bliver folkepensionist, ikke? Det. Ja. Og der er det sådan, at hvis man vil bo, hvis man gerne vil være lidt væk fra Danmark, du ved, og jeg elsker Danmark, og Vesterbro og dig, Boris, men jeg kan også godt lide andre steder på kloden, ikke? Ja. Og skal man så bo et andet sted, så er det jo fint at bo i et land, hvor man kan sige, at der gælder lidt samme regler som i Danmark. Ja. Sygesikring, du ved, ikke? Og pensionsforhold og sådan nogle ting. Ja. Og der er det jo sådan, at, det var den der app. Ja, hvad kan den så? Skal du se, den fandt jeg i morges, og den er altså hammerende god. Den hedder Babel. B-A-B-B-E-L. Babel. B-A-B-B-E-L. Den kan noget med sprog, eller hvordan? Ja. Ja. Hvor kunne du vide, hvor vi stod fra? Babeltårnet. Du er stærk, Boris. Ja. Kender du historien til? Ja. Ja, men jeg vil hellere høre den for dig. Nej, det var noget med, at den... Jeg må høre. Nej, jeg kan heller ikke huske så meget af den. Men det var noget med, at det så faldt sammen til sidst, ikke? Boris, jeg har troet summende af engelsk historie og portugisisk historie nu, så jeg må indrømme. Bibelhistorie, det er ikke det. Bibelhistorie, den er da god nok. Og apropos bibelhistorie, vidste du så, at Jesus' onkel, han har boet i England? Nej. Vidste du ikke det? Nej. Josef af Arimathea? Nej. Ja? Det vidste jeg da ikke. Og hvor ved man det fra? Det er jo en historisk kendskærning. Ja. Josef af Arimathea, det er ikke en historisk kendskærning, at han var Jesus' onkel, men det formoder man. Nå. Så det var ham, som tog dog. Hvad med den app? Jamen, det kommer vi tilbage til. Det der, jeg synes, er meget interessant. Synes jeg? Ja, det tager man aldrig hørt af. Han var englænder simpelthen. Nej. Han boede der bare. Ja, på et tidspunkt. Den mand, som tog Jesus ned fra korset, da han blev korsfæstet, ikke? Mm. Det var Josef af Arimathea. Mm. Det ved man. Og han slæbte Jesus' krop uden for Jerusalem, hvor han putte ham ind i en hule, hvor han så skulle ligge indtil der kom nogle kvinder. Maria og de andre, de skulle ud og hjælpe ham med at salve hans krop og sådan ting. Men så var han jo altså så i mellemtiden forsvundet, ikke? Ja.
Men Charlotte, Josef, på tredje dagen opstående, ja, for det døde. Ja, Jesus er, Josef af Arimathæa, mener man, var Marias, Jesus mors bror. Nå, fordi Josef lidt, hedder han jo også, han hedder også hans Josef, mand. Ligesom hans mand. Mand, ja, ja, rigtigt. Men det er altså en teolog, det er der rigtig mange dybt seriøse religionsforskere, der mener, at det var Jesus. Sanden er, at han ligesom så mange andre, efter Jesus død, tog rundt omkring og fortalte om Jesus bedrifter, hvis man må sige det sådan, ikke? Og kom til Sydengland. Du skal regne med, at i Sydengland er et område omkring Stonehenge, for eksempel. Ikke? Ja. Der har levet mennesker for 5.000 år siden. Ja. Det var engang Stonehenge, som ligger på noget, der hedder Salisbury. Hvis ikke du har været der, så skal du over se. Ja. Det skal du se. Ved. Det er de der runde. Det er det, ja. Og det er også frontcover på 10 Years Afters album. Ja. Den 60'erne, ikke? Skide godt album, ikke? Ja. Men Stonehenge, du ved nok, det er, nu skal vi ikke, fordi det er ikke så for lang tid. Det er kedeligt, du ved, ikke? Ja. Men det er der så ikke nogen, der ved, hvad er det. Der er ingen, der ved det. Der er ingen, der ved, hvordan det blev lavet, eller bygget, og helt præcis hvorfor. Ingen skid. Slet ikke. Det er der ingen, der ved. Du ved lige så godt som den der sofa der, ved lige så godt. Men der er mange teorier. Ja. Og så skal du vide, at det Stonehenge, som man ser for sig i dag, ikke? Du kan godt se det for dig, ikke? Oh, oh. De der sten, du ved, ikke? Så slår det sikkert ud før i tiden. Det er ruinerne, vi ser i dag. Ja. Det var en helt by, du ved. Og den sidste nye for nu at gøre det helt kort, ikke? Den sidste nye for meget pæn skjorte, han har brugt ham derovre. Prøv lige at sige, den skjorte der. Hvad skal du sige? Sort og så med de blomster. Jeg skulle blive mere glad for dit farver, du. Nå, ja. Det går så konservativt det. Ja. Ved du så? Ja. Stonehenge er formentlig 4-5.000 år gammelt. Og den sidste nye forskning, allersidste, der bliver hele tiden forsket, den, der mener man, det måske har været en slags hospital, du. Altså i stedet for at folk kom hen for at blive helbredt, så det tiltrak alternative behandlere og mennesker, der var syge. Og det bliver understøttet af, at der for eksempel stenene, man mener, at de der sten, nogle af dem er magiske, nogle af dem kom fra Wales, nogle af stenene kom tæt på. Okay. Og det jo passer med, at der er mange mennesker også i dag, der løber rundt med en sten i lommen, du. Fordi man tror, at en sten den virker på, på sindet, på godt humør og dårlig. Har du ikke hørt om det? Jo, James. Der ligger, ja, der ligger en hel masse, også her på Vesterbro, du ved, ikke? Ja. Hvor man kan gå ind og se sådan kvinder med en chocolate, du ved, ikke? Ja. Der er også nogen, der normalt kan se, hvordan det går der med sin kvinder. Ja, ja, præcis det. Ikke? Jo, håndlæser. Og der mener man måske, at de her sten, at berøring af dem, det kunne give en helbredende effekt. Mm. Der er ikke noget til at sige, at man troede det dengang. Der troede man jo på alt muligt. Ja, i dag skal man jo bevise sig. Endelig vil jeg lige sige, at der nede i Tadsjikistan, i bjergeområdet Tadsjikistan, der ligger nede omkring Afghanistan. Ja. Jamen, det skal vi lige, det skal du vide, du. Der er der jo folk, der klatrer op i bjergene og går ind i bjerghulerne og skraber fra bjergenes inderside, skraber en gelagtig væske ned, som de transporterer ned, og som bliver standardiseret og bliver lavet til en gel, som den russiske her bruger til sårheling. Ja, ja. Mumio hedder det, ikke? Ja. Så jeg vil lige sige, at der er altså en mulig galskab. Ja, ja, det er der. Det er der faktisk. Ja. Men andre mener jo så, at Stonehenge måske har været et sted, hvor man mødtes ved midsommer, fordi man i dag kan se igennem en sten, og så kan du se solen op. Ja, men den teori tror jeg ikke på, fordi dengang så Stonehenge altså ikke sådan ud, som den gør i dag. Andre mener, at det har været et sted, hvor konger mødtes, eller keltiske præster mødtes, altså kirkeagtigt noget. Ja. Men den der hvor de blev taget i ed og sådan nogle ting. Ja. Ja. Men der boede 4.000 mennesker på Salisbury-stenen på det tidspunkt. Mange, mange tusind. Ja. Det var det tætteste folk i området i England. Omkring Jesu fødsel og sådan noget, 1.000 år før, du ved ikke. Ja. Så derfor den der med, at det måske har været sådan et sted i en større landsby, hvor man kom hen, så det blev dels brugt som hospital, men måske også der, hvor man brændte lige. Du ved, fordi det gjorde man. Ja. Og først så pillede man kødet af dem i øvrigt dengang og sådan noget. Boris, vi skal ikke fortælle dine hurtigt, men Stonehenge er et hospital. Babel, ja, det, så er det din tur. Det er dig, der fortæller mig om appen der. Appen? Det er jo der, vi starter. Appen. Den her app. Ja. Ja, ikke? Du drejede det var Boris. Den, det er den bedste, jeg har fået til at lære andre sprog. Du ved, kort tid skal jeg for eksempel til Portugal, og jeg kan godt bestille 2 øl, eller sige, jeg vil gerne have det mere mad, eller tak for i dag, noget, tak for kaffe, sådan noget, tak for vin. Men hvis man vil lære et sprog på en hurtig måde, så er den der Babel fantastisk. Den skal du tage og downloade. Ja. Men jeg godt, du er ude sprogkyndig, Boris. Nej, ja, det er ikke. Men jeg ved, du kunne godt tænke dig at tale mere portugisisk. Ja, det gør jeg også. Er det rent? Jo, og der, jeg har jo så, uden selv at gjort det med min kone og mange andre, de sværger til det, der hedder Duolingo. Som også er sådan, en sprog-app og hjemmeside, hvor man kan gå ind og lære sprog. Og som der så oven i købet fortæller dig undervejs, hvor fluent du er blevet i sproget efterfølgende. Så den tester dig. Og så på et tidspunkt, så siger den, nu er du 68%
flydende i det. Duolingo. Du, hvad hedder det? Duolingo. Den skal jeg lige prøve også. Ja. Den. Duolingo. Ja. For Boris, det er jo sådan, at vi, selvom at nu kommer vi op og diskuterer igen omkring det her, vores yndlingsemne, miljøet, Boris. Miljøet, ja. Fordi selvom at vi skal passe på miljøet, og det er jeg helt med på, vi skal. Men jeg er ikke tilhænger af, at det skal betyde at reducere antallet af rejser. Nej. Det er jeg ikke tilhænger af. Fordi jeg mener, at, at det er vigtigt, at mennesker kommer ud og møder andre kulturer. Hvis vi i det øjeblik, hvor vi begynder at sige, nej, nu skal vi holde sommerferie nede ved Isefjorden alle sammen, du ved ikke. Og vi skal gå ned til Flensborg, du ved, sådan ting. Men de siger, at trenden er klar, jo. Fint nok med trenden. Før i tiden, der skulle man til Barbados. Nu er det skiftet ud med Bornholm. Men hvad så med alle dem, der gerne vil ned og hjælpe og kæmpe for menneskerettigheder, demokrati i Afrika, i Sydamerika og i Mellemøsten? Hvad med dem? Skal de tage S-toget dernede? Men det er jo heller ikke, fordi man skal være imod at rejse. Man skal bare... Det som jeg presser på for, det er, at man opfinder elektriske fly, eksempelvis. Det har vi... Altså, at man ved ikke at rejse så meget, som man gør med de fly, der er til stede nu, så presser man ligesom flyvebranchen eller luftfartsselskaberne til at udvikle nogle nye fly. Der er vi enige. Vi er fuldstændig enige. Jeg synes, man skal bruge kræfter og penge og ressourcer, men flyselskaberne er jo i gang. Du ved godt, at altså, den første bil kørte 15 km i timen, der gik en mand med et flag, ikke? Ja. Og flybranchen er jo i gang. Ja. Altså der, hvor vores uenighed måske opstår, derfor vi i bund og grund er vi sådan set enige jo, om, at vi skal passe på kloden. Selvfølgelig er vi da enige om det. Mm-hmm. Men jeg mener måske nok, at man skal bruge tid og kræfter meget på forskning. Jeg mener, at man skal bruge det på en enorm oplysningskampagne i de lande, der for alvor forurener. Ikke? Ja. I stedet for, at jeg skal tage cyklen til Ghana, du ved ikke også, eller jeg ved ikke, en mulig åndssvag... Men det er jo også, fordi der er jo et økonomisk incitament i at være det første, der gør de her ting her. Ikke? Altså, det er jo noget teknologi, som de vil komme og købe af os lidt. Men ligesom man med vindmøllerne i sin tid, og var det Svend Auken, ikke? Jo, der, jo. Og man lige pludselig har fundet ud af, at det har jo været fantastisk industri at være frontrunner. Der er vi enige, men måske skal man sige, at man skal ikke være frontrunners på alle fronter, vel? Fordi så betyder det bare, at hverdagen bliver røget syge for danskere, ikke? Ja, det er for så må vi ikke dit, så må vi ikke det, du ved, og så skal vi lade være med det, og så skal vi det, og vi for skal være... Og få et græ. Nej, jeg har aldrig fundet ud af, altså skal du have noget, hvis jeg har aldrig rigtig fundet ud af, om, fordi du har også fulgt den debat med fodgræ, som jeg i øvrigt, jeg har spist det, og det smager godt. Ja. Men det siger sig selv, at hvis det bliver stillet på bordet og serveret for mig, på baggrund af, at der er dyr, der lider, så spiser jeg ikke en snitte med det mere. Men du må ikke, det kan være, at du forstår mig, fordi jeg læser jo i adskillige bøger, adskillige dyrlæger også, som siger, at de her, at der, det passer ikke, at de her dyr, de lider skade ved det. Der er nogen, jeg har de læst... De springer jo, det er en tvangsfødning. Ja, men jeg har jo læst et utal af gange, hvordan de næsten kommer løbende hen, når de skal fodres. Det står der i rigtig mange franske gastronomibøger. Men det kan selvfølgelig være, at det er forkert. Og jeg synes, det er jo det der med, at man pumper dem med maden, så den der lever, den springer, ikke? De sidste 14 dage deres levetid, ja, ikke? Men ikke desto mindre... Så men der er mange dyr, vi misser. Ja, om det så bare var de sidste 3 dage deres levetid, så vil jeg sige, at det er et debat, der er genopbusset for 11 år, har fået mig til at sige, okay, nu må jeg så virkelig sætte mig ind i det. Og jeg tror, jeg har på fornemmelse, at det er selvfølgelig nok er rigtigt. Og hvis dyr lider, så skal jeg ikke spise noget af det. Men så skal vi jo til at tage fat på den store, du vinder. Halalslagtning, du vinder. Det er sgu ikke særlig vildt med, vel? Der bliver dyr jo, så det er simpelthen for at skåre halsen over, uden bedøvelse, du ved ikke. Vupti. Det er ikke helt ikke så vildt med. Bedøvelse skal vel ikke bedøves? Et dyr skal det bliver de jo, det bliver de jo herude i Kødbyen dengang. Der fik de sådan en bold for panden, bang sagde det, og så blev de bedøvet, inden de blev slagtet, ikke? Altså... Bedøvet? Ja, det bliver altså, de. Altså, de blev slået ned simpelthen. Det var det, man kaldte en form for bedøvelse, ikke? Ja. Bang, de fik sådan, de fik sådan en ja. Har du ikke set den, der hedder No Country for Old Men? Nej, må jeg høre. Fantastisk film af de to Coen Brothers. Den vandt også Cannes pris med ham, Javier Bardem, i hovedrollen, hvor han går rundt med sådan en slagteinstrument, du snakker om der, og så sætter han den i panden på folk, og så afliver folk. Ja, det er meget, meget ondt. Sikke en ond mand. Fantastisk film. Måske på top 3 af de bedste film nogensinde lavet, tror jeg. Ja? Ja. Det kan jeg virkelig anbefale. Jamen, når du siger no det, Country for Old Men. Når du siger det, så skal jeg det se. Den det er fantastisk. Det. For vi er jo glade for film begge to. Mm. Men ved du hvad, dyrevelfærd, det var en gang, det var ved at få mig til at stemme på Dansk Folkeparti en gang. Nå. Simpelthen fordi, at de havde det så højt på deres
Det har Dansk Folkeparti. Har de det? Ja, dyrevelfærd, de er altid forrest i skoene med forslag om dit og dat og med dyr og så videre. Og det synes jeg var meget sympatisk. Kommer de tilbage nogensinde? Godt spørgsmål. Altså hvis Inger Støjberg, hun bliver, som du siger, kronprins eller prinsesse... Hvis Inger Støjberg får, hvad jeg synes, Inger Støjberg har... Og de har leflet for hende. Jeg tror bare, hun skifter ikke parti, fordi hun vinder den kamp, der er i Venstre. Ja. Måske. Ja. Det ved vi ikke nu, Boris. Den foregår her. På den lange bane gør det jo nok. Det er jo, hun er jo værdikrigeren. Jeg vil sige, at det er hun. Og så man kan enig med Inger Støjberg eller ej. Det er en markant politiker. Hun har holdninger, hun har meninger. Jeg kan godt lide det, Boris. Jeg kan godt lide dem, der går ud og tager en kamp. Ikke? Det er det, man er blevet politiker for. I stedet for det stemmekvæl. Ja. Hvor mange kender du, der sidder i Folketinget? Der er 179 medlemmer. Hvor mange kender du? Måske 30 af dem. Eller sådan. Ja. Der sidder rigtig mange, der har en god stilling. Hvad det er det? Ja. Men så vil jeg godt lige sige noget, jeg er farvet over. Det er, at Enhedslisten har en borgmester, der nu i 4 måneder har fået løn. Er det Nina Hedager? Jamen prøv at høre her. Hvorfor siger de ikke sandheden? Hun er syg, men hun er syg. Ja. Men efter retssagen, som finder sted her i de her dage, så er hun ikke syg mere. Det har ikke noget at gøre med en sygemelding. Men ved du, hvor meget hun tjener? 100.000. Hun skal ikke gøre redde for, hvor hun er syg. Borgmester kan bare sige, at jeg er syg, og så kan de blive væk. Mm. Det er nødt til at sige, det er dybt urimeligt. Jeg læste det godt, faktisk. Det piner min retfærdighedssans. Ja. For de andre arbejdsløse, de bliver kontrolleret i hovedet og rundt. De skal stille op, og de skal dit, og de skal bad. Hun får 100.000, uden at skulle dokumentere noget som helst. Ja. Og så har Enhedslisten endda udpeget en anden borgmester. Det koster det her samfund adskillige penge, det der nummer, der har været ballade til en fest hjemme hos hende. Hvad fanden kommer det vælgerne, ved du? Ja, det er jo en frygtelig sag, sådan set. Ikke? Så det er ikke alene på, skal vi sige, højrefløjene, der er til at tumme ud og ballade, vel? Nu ser vi Venstre og Enhedslisten misbrug, synes jeg, det her system, som vi har. Det synes jeg fandme, det gør, ikke? Men kommer Dansk Folkeparti tilbage, så? Og vil vi gerne have det, eller vil du gerne have det? Nej, ikke specielt. Det vil jeg ikke, fordi jeg synes, at altså, jeg rejser meget rundt, det har jeg altid gjort. Ja. Og jeg går ind for, at det skal være nemt for folk at komme rundt og se sig omkring på kloden. Fordi det er det, der er med til at skabe forståelse mellem mennesker. Jeg tror, det forebygger krige, Boris, at du kommer rundt og snakker med andre folk. Ja. Det, der selv, du ved en hel masse om Mellemamerika. Du ved, hvordan folk tænker derovre. Ja. Du har sympati for det samfund, den kultur, ikke? No. Det vil sige, at skulle opstå, at jeg tror nok, at Granada vil erklære krig mod Danmark, ikke? Men ikke desto mindre, så forstår du bedre tingene. Mm. Altså, det synes jeg er vigtigt, ikke? Og Dansk Folkeparti vil gerne opstille grænser. Og det er jeg ikke tilhænger af grænser. Jeg er måske nok tilhænger af, at man... Jeg kan godt se, at man kan ikke have folk kommer herop og sure, og det er en lille land, og tømmer vores velfærdskasse. Mm. Det kan vi jo ikke. Nej. For så går der ikke ret lang tid, så er der ikke nogen velfærdskasse. Men når nu folk kommer ind, jamen, man må skulle forvente, at de på en eller anden måde skal klare sig selv. Men når der kommer indenfor, ligesom vi gerne vil indenfor andre steder. Ikke? Og det er Dansk Folkeparti lidt... Jeg synes, Dansk Folkeparti modarbejder det der med, fordi de er så skide bange for, at der kommer folk herop, du ved. Og det, men det er også spørgsmålet om, det virker ikke som om, at det interesserer så mange folk mere. Ja. Altså, jeg hørte også, Paludan, han var nede på en blukkers plads forleden. Der var ikke en sjæl, der var mødt op. Nej, hvorfor skulle de også det? Hvorfor skulle de det? Altså, jeg går faktisk ind for at bruge os i virkeligheden. Jeg er jo også unionist i EU og sådan ting, og jeg går ind for, at folk kommer indenfor. Men jeg går også ind for, måske, at det ikke for, de skal ikke komme op, fordi de skal have penge af os. Nej, de skal. Ligesom det er i andre steder, når jeg kommer til Fjernøsten, når jeg tager til Kambodja, der er jeg velkommen. Men jeg får da ikke 5 ud af dem, altså. Det kan jeg glemme alt om, eller hvis jeg tager til Iran eller Irak eller sådan noget andet, der er jeg velkommen. Men ikke hvis jeg kommer for at få del af deres velfærdssystem, for det har jeg ikke været med til at bygge op. Jeg synes, at det er så klart set rent liberalisme. Lad folk komme til Danmark, de skal være hjertelig velkomne. Vi elsker alle mennesker, hvad de er en eller andet. Men selvfølgelig, hvis de kommer for at udnytte vores velfærdssystem, så skal vi have sådan kigger på. Ikke? Eller hvad synes du? Ja, det synes jeg også. Altså, det gør jeg da et eller andet sted, ikke? Så Dansk Folkeparti, det vil ikke sige mig ret meget, vil jeg sige. Jeg synes også, at de har ærligt været nogle ret enfoldige mennesker i blandt dem, ikke? Jo, men så... man kan også sige nogle gange, det er jo ligesom vi snakkede om Alternativet, de har jo sejret sig ihjel, ikke? Et eller andet sted. De har ligesom fået folk til at fokusere på det. Alle partierne slår selv deres mærkesag. Det er jo det, ikke? Og det samme med Dansk Folkeparti, du kan se med Inger Støjberg der, eksempelvis, ikke? Ja. Hun er jo kommet i kølevandet på, at man har
af hvad Dansk Folkeparti har gjort igennem mange år, ikke? Men, men ved du hvad, jeg nogle gange også kan blive ildebrændt over, det er, når folk går efter manden, i det her tilfælde kvinden og ikke bolden, ikke? Du ved, det har præsten også meget med, ikke? Pludselig så udsætter man, nu lad os bare tage Inger Støjberg, hun står for en speciel linje i udlændingepolitikken. Så går man benhårdt efter Inger, skriver man. Inger, hun vil. Men hvad med alle hendes tusinder af vælgere? Det er jo deres synspunkt, hun repræsenterer. Ja. Men det tør præsten ikke skille ind. Så det er nemmere at gøre det. Det er farligt. Det, du kan også se det på venstrefløjen nogle gange, når man finder fine billeder på venstrefløjen, ikke? Altså, men Axel Larsen, du ved, SF's store grundlægger, du ved, ikke? Ham gik man jo også benhårdt efter, ikke? Og det var forkert, fordi han repræsenterer altså en masse mennesker. Hvad gør man så nu med Trump? Han er jo på vej hertil. Trump, han kommer hertil, og jeg synes... skal det er så noget. Godt som næste jeg uge, synes, at man skulle gøre det samme, som man gør med... hvad hedder han? Halludan der. Nu skal du noget. Og ved du, hvorfor jeg synes det? Jeg synes, at jeg gør det respekt for USA. USA har altid været Danmarks allierede. Ja. Det er de altså. Ja. Det kommer vi ikke udenom. Mange gode mennesker der. Rigtig mange gode mennesker. Og halvdelen af Danmark, vi er amerikanere, halvdelen af vores tid, uden vi rigtig tænker over det. Ja. Fordi vi taler i amerikanske telefoner, eller nogle af os. Ja, ja. Og vi bruger amerikanske, vi ser amerikanske film hele tiden. Vi spiser amerikansk mad hele tiden. Det er jo det. Altså amerikansk kultur er der hele tiden. Ja, ja. Nu har de så i en periode, og jeg går ud fra, at den er meget kort, valgt en halvtorse, eller... Det er måske for meget sagt, men i hvert fald en, vi ikke kan lide rigtigt, fordi han har hele sit væsen imod sig som præsident. Jamen, hele sit væsen imod sig? Ja, det synes jeg, nej. Han har hele sit væsen imod sig. Er det rigtigt? Det synes jeg var, det var meget stærkt. Jamen, synes du ikke? Jo, faktisk. Trump har hele sit væsen imod sig. Alt, hvad han gør, altså, han lyver jo. Jamen, det er også hans fremtoning. Det kan man jo ikke lide. Hans fremtoning er også helt galt. Men jeg synes, det værste er, at han lyver hele tiden, og han er fuldstændig ligeglad med det. Ja, fuldstændig. Og han skriver selv, at det er så pinligt om aftenen, så bliver han sur på en eller anden, ikke? Og idiot skriver han så på. Det gør en præsident ikke. Det er vi helt enige om. Men af respekt for vores venskab til USA, den der fremragende nation, så synes jeg, at man skal byde ham velkommen og være med i de to dage, og så hjælpe ham igen. Jeg synes, det er barnligt at lave demonstrationer mod ham. Det er sådan, jeg gjorde, da jeg gik i gymnasiet. Men du skal huske, du bruger altså USA. Det er sgu ikke skidevær med ham. Det er bare en oversmart ejendomsmaler, som af en eller anden mærkelig grund desværre bliver valgt som præsident. Jeg synes, at respekt for USA, nationen USA, så synes jeg, at de skal lade ham komme og lade ham være et par dage, du, og så farvel med dig. Du. Men er det ikke bare at lade være med at give ham noget opmærksomhed? Det kunne du også gøre. Er det ikke i virkeligheden jo, det, man skal gøre? Det kan du også gøre. Det er faktisk det, jeg siger også. Ja. Lad ham bare komme til. Stå ude i statsministeren og stå i lufthavn, velkommen. For det, du siger velkommen til, det er jo virkelig ikke Trump. Det er USA. Ja. Du byder velkommen, ikke? Men jeg tror bare også nogle gange, at netop Danmark, selvom vi er et lille land, så er det jo et stærkt signal, hvad vi nu gør. Altså også for de amerikanske vælgere, ikke? At de lige pludselig ser, at vi ikke synes specielt godt om deres præsident. Der kan du have et argument, ikke? Altså, men altså på den anden side vil jeg sige, at hvad har det egentlig også, du nogle gange? Det altså, jo meget. Du, hvad, hvis nu vi sender, lad os sige, vi får Mette Frederiksen, hun kommer til USA, du. Så hele vejen, når hun kører rundt, så står der nogen over, vi kan ikke lide en socialdemokrat, du, ikke? Det vil vi blive skide fornærmet over, ikke? Du, ja, det vil vi sgu da. Altså, jo, men han har jo splittet landet. Ikke? Altså, der er jo mange. Jeg tror, at der ville være mange specielt demokrater, der ville synes, at det ville være flot, hvis vi... Men du ved, som en ægte demokrat, så har jeg det med, jeg kan ikke lide, at man buer andre, medmindre de... du. Hvad fanden er det, mand? Nå. Kan du forklare mig med det her? Det er jo musik. Ja, det kan jeg sgu godt høre, men hvor fanden kommer det fra? Kommer inden for flæsk. Fleisch. Ved du hvad det er? Det er støjforurening. Er det det? Folk de sidder og snakker. Ja. Jeg vil gerne høre lyden af byen. Jeg vil sgu da ikke høre en anden jysk orkester, mand. Ja. Ikke fordi, der jamen, jeg er helt enig med, at der er meget musik, som der er decideret forurenende. Ikke fordi, der er udgave med jysk musik. Du er ikke det, jeg mener. Jysk musik? Ja, hvad fanden er det ikke? Hvem er det? Er det ikke Knæks? Hvad fanden er det? Hvad er det? Nej. Hvem er det så? Ikke. Ude dig. Det er sgu da et dansk orkester. Er det TV2? Ja, det er TV2. Men altså, det er da støjforurening. Folk sidder og hygger sig og snakker og skal spise lidt frokost på... På Bollywood. Bollywood. Så skal du høre på det der. Ja. Nå. Boris, kan vi ikke abstrahere det? Det må vi jo håbe. Boris, som ægte demokrat, så har det svært ved, at man buer af andre. Jeg vil gerne have andre. Det, nu er han altså demokratisk valgt. Fint nok. Jeg har også indtryk af, at det kun er for en kort periode. Det vil jeg i hvert fald håbe, ikke? Det tror jeg svært ikke.
Tror du? Nej, jeg, jeg tror nærmest også, at jeg vinder næste gang. Jeg kan ikke rigtig se, hvem de skal. De er ikke rigtig kommet med nogen. Det er kun hende der hedder AOC. Ja. Kender du den der proteste? Ja. Men hun er for ung. Ja. De har jo en grænse, hvor hun skal være 32 for at blive præsident. Men du ved, Boris, det er altid sandt med amerikanske præsidentvalg, at der kan ske så meget afgørende kort tid inden. Der skal jo ingenting til, du ved ikke, så... Så lad os nu vente og se. Jeg har tillid til, at amerikanerne har set, at manden er lidt af en skandale som præsident. Ikke? Vi er fuldstændig enige. Jeg mener bare ikke, at jeg sagde til Danmark i 2 dage, då, at vi skal stå og hylde og skrige som sådan en flok gymnasieelever. De har fået den der Trump-baby flået over. Jeg ved det godt, og jamen, den hedder han. Ja, jeg ved det godt. Men det er også, undskyld at sige, det er sådan noget gymnasie, så er det ikke det? Der er sådan noget protokol over, så ved jeg ikke. Jeg synes, det er lidt barnligt, du. Det vi får et statsbesøg fra en stor, mere allieret og ven af Danmark, for det er USA, ikke? Så lad os lige behandle nationen med respekt, venner. Så skal I være med, det er den tos, ikke? Altså, næste gang kommer der mere fra mig over. Jeg har besøgt rigtig mange, synes vi, gode præsidenter, ikke? Jo. Og mænd, der har været skandale til en Clinton, for eksempel, ikke? Der var lidt, men han er ikke nogen præsident. Han er ikke nogen præsidentiel opførsel, venner. Det skal man det høre med til embedet, ikke? Så fordi der nu kommer en, vi ikke kan lide, du ved nok ikke, det er USA, der kommer på besøg, ikke? Og jeg mener virkelig, at... hvad med Boris Johnson og Trump? Ja, det er noget andet, de er jo ved at... Han er farlig, han er langt, altså jeg synes, Boris Johnson er langt farligere for Danmark, det vil jeg mene. Fordi han kan ødelægge det her gode, tætte, nære forhold, vi har til England, og det sammenhæng, vi har med England, ikke? Nu er det sådan, Boris, at Brexit får meget større betydning for Danmark end mange danskere, tror. Dels fordi der er rigtig mange danskere, som suser til London, eller fordi de godt kan lide byen. Ikke? Dels fordi der er rigtig mange unge danskere, der uddanner sig på engelske universiteter. Du kan tage med på hele sydkysten, så er der danskere alle vejen. Bournemouth University og Bournemouth University og Brighton. Skide lækre universiteter, du ved. Hvor danske unge er glade for at gå. Ligesåvel som der er mange englænder, som kan lide at være i Danmark. Og det vil blive totalt ødelagt, det der. Fordi det vil i hvert fald blive meget mere kompliceret. Så antallet af danske unge, der kan blive uddannet i England, det er dejlige land, der vil nok ikke blive reduceret. Noget andet er så, at lige nu kan jeg så fortælle dig, der er det altså ved at skrue bissen på overfor Boris Johnson, fordi han er altså en folkeforfører, ud over alle grænser. Efter min mening værre end Trump. Det er, fordi han er bedre han er begavet, kvikker. Ja, og bedre til at tale og formulere sig. No. Fordi han er blevet præsident på en løgn. Han er blevet præsident, fordi at der var nogen, der i sin tid sagde til ham, hvis du kan hjælpe os ud af EU, så sørger vi for, at du bliver premierminister. Ja. Manden er helt håndningsløs. Nu er han på spanden. Nu bliver han premierminister. Ja. Så nu kommer han. Og laver han laver en hard exit, ikke? Jamen, hvordan skulle han kunne gøre det? Prøv at høre. Det, der sker, det er, at det store, den virkelig ømme, altså det ømme tog, den er op mellem grænsen af England og Nordjylland. Ja. Manden har endnu ikke, ingen af hans ministre har endnu givet en løsning på det problem. Det, der sker, hvis der kommer en grænse, de irske og de nordirske erhvervsfolk, landmænd, alle har fortalt, at det her det bliver kaos. 45.000 stykker malkekvæg, det er så i evig standard i går. 45.000 stykker malkekvæg bliver slået ned den 31. oktober, fordi at eksporten af mælk fra Nordjylland til Irland vil blive stoppet. Yes. Det er sgu ikke det. Det næste er, at den engelske lægeorganisation har stået frem og sagt, Brexit bliver en katastrofe, fordi at det er noget med medicin ind og ud af England. Livsvigtig medicin, englænderne bruger, som nu vil blive forsinket, det vil blive kompliceret at få det importeret, fordi at England ikke længere er medlem af EU. Det næste, det er de engelske fødevareeksportører, som har stået frem, og de har advaret groft og sagt, jamen hvad skal vi gøre, vi kan ikke længere få eksporteret vores fødevare. Endnu værre, supermarkederne er stiktosset, de kan ikke længere få de varer fra kontinentet, som de gerne vil forhandle. Hver dag i øjeblikket er der store, seriøse organisationer, som advarer mod Brexit. Hvem er det? Jeg vil gerne vide det. Det er simpelthen... Det var min søster. Hun er lige på vej hjem fra Karibien. Din søster er sgu da ikke ligegyldigt. Nej, hun er bestemt ikke ligegyldigt, men jeg tænker bare midt i en samtale. Vi har jo et virkelig talent bag kamera i dag, ikke? Vi har nemlig et ung talent, ikke? Det er Vincent. Som vi er ved at lære op til. Jeg synes, det er ærgerligt, hvis folk ikke kan se. Hvorfor skal man ikke se Vincent? Det kommer man også lige til at se. Vi skal se, hvem Vincent er, ikke? Jeg kan lige tage et billede af vores setup her. Jamen, det synes jeg, du skal, fordi folk skal da vide, hvem den dygtige kameramand er. Vi har en af de skrappeste i branchen. Det er det. Vincent. Nu skal I se, hvem der optager programmet i dag. Ja. Du, jeg håber sgu ikke. Er det ikke flot? Jo, der er Vincent. Kan vi få lidt smil, Vincent? Der kom det. Der var det. Ja, det er stærkt.
Er det ikke fint? Jo, det er perfekt. Boris, du skal være selv ikke sidde og kede folk i hjælp, men jamen, det er... Jeg så tror jeg ikke, er det kedeligt? Nej, det er det ikke. Det er vel noget, der angår os alle sammen. Brexit er vigtigt, ikke? Og som sagt lige nu, så presser på Boris Johnson døgnet. Men det, jeg ser til min glæde, det er, at der er flere af politikerne omkring Boris Johnson, som nu siger, at vilkårene er ændret i den grad omkring Brexit, at de nok bliver nødt til at foretage et nyvalg. For den dag tabte Boris Johnson en afstemning nede i Wales, hvor en konservativ han har fingrene nede i kommunekassen, og så var han nødt til at gå af, og så kommer der så et valg dernede. Og det var til alt held en liberal demokrat, mit parti i England, som vandt, ikke? Liberal demokrat? Ja, det var også Winston Churchills parti mod slutningen. Han var konservativ. Tony Blair var Labour, jo. Ja, ja. Liberal demokrat er en lidt mindre parti i England, men lige nu, der vokser de dag for dag, tusinder melder sig ind. Fordi de går ind for nul, altså ingen Brexit. Ja, det vil gerne. Så Liberaldemokrater er et fantastisk parti, synes jeg. Ja. Det er sådan en midterparti mellem Labour, hvor der er altså nogen, der er helt væk, mand. Ham Corbyn der. Ja, men hvad mener han om Brexit? Kan du forklare mig det? Jeg tror gerne, han ville have blevet, ikke? Jeg ved det ikke. Der er ingen, der ved det. Manden udtrykker sig valgen der uden, og jeg kan ikke finde ud af, om han siger. Han siger jo hverken det ene eller andet. Eller. Han er bare modstander. Han vil bare være premierminister. Ja. Jeg ved ikke, hvor Labour står. Jeg ved godt, der er mange Labour, der siger, at vi skal ikke ud af EU. Men altså, der er ikke kommet en tweet til, men Labour siger jo ikke enten ja eller nej. Det er enormt indviklet. Men Boris Johnson flertal er svundet 1-1 mandat nu. Der er jo 645 eller sådan noget medlemmer i underhuset, ikke? Og han sidder med et mandat flertal nu. Det er meget tæt på, at han måske ryger som premierminister. Synes du ikke også, det er en fantastisk måde, de ligesom opfører sig der i det parlament? Hvor de sidder og råber hinanden, Boris, og sidder og ruger. Boris, jeg elsker jo et land, som nu skal du høre noget, som er på vej ud af EU lige nu. Pundet styrtdykker, arbejdspladserne forlader England. Og alligevel det, de går mest op i virkeligheden. Det er sgu ikke så meget Brexit. Ved du, hvad de går allermest op i de her dage? Det er Premier League, hvor de starter igen. Nej. Den er lige startet, så ja. Den er ikke rigtig kommet om. Nej, det er en testmatch mellem England og Australien i cricket. Det er det vigtigste lige nu. Ja. Og nu skal du høre, ved du hvorfor? Jeg kan huske, i lang tid, så tænkte jeg, hvorfor fanden er det altid en testmatch? Altså, en testmatch, det lyder som om, det er en træningskamp. Ja, ja. Kan du forklare sig? Nej, det kan jeg ikke. Det kan du ikke. Du det? Ja. Hvorfor? Det er fordi, en testmatch, det er altid kun en landskamp. Det er altså mellem to nationer. Nå, ja, okay. Og så varer den i 5 dage. Det betyder, at spillerne kommer på deres yderste prøve. At de skal spille i 5 dage, du ved ikke. Så på den måde, der tester man deres virkelige formål. Derfor så kalder man det en... Man tester simpelthen spillerne over 5 dage i sådan en kamp, ikke? Okay. Men så skal du høre, så regner jeg med, at det var det. 5 dage, det er ret lang tid, du ved. Kan du forestille dig, en fodboldkamp? Der var 5 dage. I 5 dage, du ved, ikke? Det kan du ikke. Men du, de går altså også bare rundt og står en og... Jeg har været inde og se en kamp på St. Vincent for nogle år tilbage. Det er vældig fint. Ja, dejligt. Det er faktisk skidt over at spille, du. Ja. Men så, ved du sådan, 5 dage spiller de, ikke? Ja. 5 gange. 5 gange 5 dage? Ja, de spiller kraftigt med hele måned. Du. Så spiller de så på forskellige baner. Jeg regner med, at de slutter af på verdens fineste cricketbane, The Lords, der ligger i London. Ikke? Hvor spillet i sin tid de første kampe blev spillet, du ved, The Lords. Skide, det er meget, meget eksklusivt. Vi kender ingen, du ved. Meget eksklusivt. Og faktisk er det sådan, at alle går så meget op i cricket. Jeg kan fortælle dig en morsom historie, du ved. Det er altså en del år siden, det var indrømt, men i Manchester, der er en dame, der kommer gående, du ved, hun går ud af handen, ikke? Og så pludselig, hun uforvarende kommer hun til at bevæge sig ind i en anden af cricketstadion, ikke? Og så er der altså en herre blandt spillerne, der laver et ypperligt slag, ikke? Ja. Bum! Og bolden, den kører bare, du ved, og folk, de rejser sig op, de siger, at det er løgn, det der, og ja. Bifattet brager. Han skyder hele bolden ud af banen, du ved. Rammer desværre denne her husmor i panden. Ja. Så er man død. Nej, huslov ikke. Nå. Men hun får jo... Det er jo sådan en trækugle. Ja, men, den faren var så også taget noget af, du, når den er altså fløjet 100 meter. Du, men hun falder og bliver forskrækket, og hun slog sin arm og sådan, ikke? Også, og var stærkt chokeret. Og da hun kom hjem, så siger hendes børn, hvad for noget sagsanlæg, ikke? Ja. Advokat til Manchesters cricketklub, der er i anledning af min klient. Den og den dato. Faldet af klædet, skrammer på armen, venlig hilsen, erstatning. Den sag blev afvist med det samme. Dommeren sagde simpelthen, og jeg, nu må jeg undskylde udtrykket, for det er sådan lidt racist, eller ikke racist, men det er sådan, jeg siger mig engang, hvor kvindemenneske ikke klar over, at vi spiller cricket lige i nærheden, og i øvrigt må jeg sige, efter så flot fornemt det slag, så kan man ikke komme rendende her og kræve erstatning for noget så vigtigt. Det sagde dommeren.
England er stadigvæk på mange punkter et konservativt samfund. Jo. Og hele det der, men det er jo det er Commonwealth, ikke, der spiller cricket. Jo, ikke? Det er der også i Danmark jo, fordi... Ja, de få indre pakistanere, der bor her, de spiller... Hvem er danske mester? Hvem er danske mester? Det ved jeg da ikke. Hvad finder noget? Hvad hedder de? Du skal følge med i cricket. Det er KB. Nå. Som også er den klub, der spillede den aller første cricketkamp. Dog ikke den KB, som findes i dag. Nu skal vi passe på, ikke? Ja. Men der sidder nogen, du er, der er interesseret i det her, du ved, KB og... KB var den første fodboldklub på kontinentet, ikke? Ja. Selvom de startede med at spille langbold, du ved, i 1876. Men i 1866 blev den første cricketkamp spillet i Danmark, ja, mellem hold fra Sorø Akademi og Københavns Boldspilsklub, du ved. Det var sådan, at startede nogle englænder, den blev senere til KB. Ja. Men ved du, der introducerede spillet til dansk? Hvornår danskerne første gang hørte om cricket? Nej, jeg aner det ikke. H.C. Andersen? Nej. Jo. Det er Jesus' morsom onkel der, og det er ham, morsom, som der er englænder, ja, og det der, jeg tror, du er ude, du løber med... Du kan sige, at jeg løber med halve sandheder. Fake news. Jeg beder fake news? Nej, slet ikke. Nu skal du høre, vi vender lige tilbage til Jesus' onkel på et tidspunkt. H.C. Andersen, han besøgte jo nogle meget berømte besøg to gange. Charles Dickens, ja. Det er det, du siger, hvor han... Var det ikke noget med, at hans datter nærmest var glad for, at han rejste? Dickens' datter, hun var træt af det på hans andet. Han var svær at få ud af døren igen, du. Han var en kær gæst, men... Han havde det godt, du, i England, ikke? Og han kunne godt lide at bevæge sig rundt i litterære kredse med Charles Dickens ved sin side. Ikke? To meget berømte forfatterbønder, og H.C. Andersen så lidt op til Charles Dickens. Ikke? Men det andet besøg, der opdagede han ikke, at han faktisk var en uvelkommen gæst, fordi der var uro hjemme, Charles Dickens var ved at blive skilt. Ikke? Ja. Dickens havde også andre problemer. Dickens havde en far, som altid var i pengevanskeligheder. Ikke? Og det betød, at Charles Dickens var nødt til at købe et hus til ham oppe i, jeg tror det var i Salisbury, du ved, som dengang lå skideisoleret. Ikke? Fordi så kunne kreditoren ikke nå ham. Dickens sørgede for, at hans forældre fik en hus. Men det var ikke nok for farmanden. Han gjorde sgu det, han en dag skrev et brev til sønens forlag på vegne af sin søn. Ikke? Men altså, han skrev som om, det var ham, der var søn. Ikke? Ja. Dokumentfalsk, ikke? Bedrageri. Så han kære det og det, om han ikke kunne få tilsendt et forskud. Men han opholdt sig for tidligt sin forældres adresse, så pengene skulle sendes til hans forældre. Det var bedrageri, og det gav skår i er så på besøg hos Dickens på det her vanskelige tidspunkt, og datteren skriver, som du siger i sin dagbog, som du selv siger, han er sår og trættende. Det lader som om, han aldrig ville tage hjem, du ved, ikke? Ja. Men i et af de breve, H.C. Andersen skriver hjem til Danmark for sit besøg hos Dickens, det er, at han har overværet en cricketkamp. Så det er første gang, vi hører om spillet. Ja. Ja. Hvem er så berømte cricketspillere? Hvad? Kender du nogen berømte cricketspillere? Altså? Ja, jeg kender en, der hedder Bobby Wilson. Og Brian, har du hørt om Brian Lara? Nej. Han var nemlig i Karibien. Jeg tror, han var fra Barbados. Han var på et tidspunkt verdens bedste. Har du aldrig spillet cricket? Nej, nej, men vi spiller jo altid dernede. På stranden og hvor som helst, ikke? Så spiller jeg. Ja, det er det. Du er the rivers of Babylon. Vil du med ud og se en kamp en dag? Ja, lad os gøre det. Skal vi ikke gøre det? Jo. Fordi I spiller og så siger du KB simpelthen. Oven i købet, det er jo din favoritklub. Det er det. Vi kan tage ud og se KB spille en dag, mod Svanholm. Mod Svanholm. Eller Bønder 9. Ja, okay. Det er sådan nogle gamle klubber der. Gamle cricketklubber, ikke? Ja. For spillet har jeg altså ikke, det må jeg jo erkende, ikke den store interesse i Danmark. Det kan vi jo gøre en lille smule til, måske. Tror du? Ved du hvad? Jeg vi tror runder lige af med Jesus onkel. Ja. Og så runder vi England af for i dag. Ikke? Nej, den mand, som tog Jesus krop ned fra korset, det mener man var Marias bror, Josef af Arimathea, som man kan læse om i alle fire evangelisters bøger i Bibelen. Så det står fast. Han tager til England, hvor han slutter sig til til nogle keltiske præster, der han vælger i hvert fald et fedt sted. Glastonbury. Glastonbury, det er der, hvor de har festival, jo. Det kan du tro, de har. Kæmpe store festival. Og det er jo så sjovt, det der med den Glastonbury Festival. Den er næsten dobbelt så stor som Roskilde. Roskilde altså. Ja, den er kæmpe. Den er kæmpe stor, ikke? Ja. Men Glastonbury, den er altså, der kommer over 200.000 mennesker, ikke? Ja. Der kommer 130.000 mere Roskilde. Så den der lille, eventyrlig lækre by i det sydlige England, den bliver så befolket af så mange mennesker. Og så, ved du hvad, jeg synes, det er skideskægt. Du var en landmand, der startede, ikke? Der startede festivalen. Du ved, det var sådan en mand, du ved, han var grebet lidt den der syre, du ved, Woodstock, du ved, og ja. I 70'erne, ikke? Okay. Og han havde sådan en bondegård, du ved, en mand, og så siger han til sin kone, du, jeg tror, at vi inviterer, der var et orkester, der spillede i nærheden, et lokalt orkester. Så ville dem spille, du ved, to bands havde han bare, ude på en mark, du ved.
så skrev han, sætter nogle skilte op og skrev, kom og hør musik i weekend, ikke? Han startede, det var sådan startede, ikke? Ja. Men vi skide på det, så næste år, der kom der så flere tusind mennesker, du ved. Og året efter kom der næsten 10.000, det kan ikke. Hvornår er det her? Det er 70'erne, ja. Så konen siger til ham, dog, nu skal du høre, jeg bruger kaninsivene. Hvis du skal høre syre musik, og du inviterer folk, så bliver det altså ikke her. Er du med på det nu? Og der kommer altså 4.000, ikke? Ja. Det kunne de ikke magt med. Men i dag, så flyder vi udenfor. Så nu har du den der. Og Glastonbury, den, bemærk det, Glastonbury, det er sådan en borgersby, du ved, ikke? Det er sådan en syret by, du ved, ikke? Ja. Du vil morde over det. Ja. Der sidder folk på hver gade, og der er skide bange for, at... Hvad fanden hedder det? At VTO falder ned. Ja, ja, og CTO slipper og sådan noget. CTO? De er skide bange derovre, de er bekymret for det, ikke? CO2 slipper, og så retter de rundt i. Det ved jeg godt, du ikke, men... Så er det sådan tatoveret, du ved, ikke? Ja. Og så ser de, og de får noget af det der, du ved, så mange. Og så sidder de og så sidder de sådan og spiller guitar, du ved, ikke? Og så, de vil have fred, du ved, og frihed, og de siger nej til alt muligt, du ved, ikke? Ja. Så, ikke også? Jeg kan også sige, er det blevet sådan? Det er en rigtig syret, fed bygmand. Hvor stor er, hvor mange mennesker tæller? Der bor nogle få tusind der. Men så ligger der også et meget fornemt gammelt kloster, ikke? Glastonbury Abbey. Som er skide flot og spændende. Og så den her Glastonbury Tor, altså et kæmpe højdedrag, en enorm græsbakke. Op på den, der står der så et gammelt kapel. Ikke? Og i det område, der opererede Jesus onkel. Josef af Arimathea. Han var der, ikke? Og nu kommer så det, som Kristi har været optaget i århundreder, og stadigvæk er det. Det var engang, især i middelalderen, sådan et pilgrimsted, du ved, ikke? Ligesom Mekka er i dag, ja. Og for nogen burde det være, det er det ikke, men Wittenberg burde det jo være det for os, der er lidt rarere, du ved. Ja. Men denne her Glastonbury Tor, der mener man, og når jeg siger mener, så er det ikke sådan noget lidt sådan, eller Ekstrabladet, du ved, eller sådan noget. Trump. Nej, det er Trump. Det er religiøse forskere, du ved, ikke? Ja. At det mest sandsynlige er, at den hellige gral ligger der, du. Nå. Ikke? Jo. Og det er jo fordi... Og hvad er den hemmelige gral? Den hellige gral. Den hellige gral. Det er jo jagten på den forsvundne skat og alt muligt. Den hellige gral, den har været omtalt i teori. Du ved godt, hvad den hellige gral er i øvrigt. Det er der mange, der ikke er klar over. Den hellige gral, det er det bære, som Jesus drak af ved den sidste nadver, du ved. Ja. Det vil sige, et af de aller helligste relikvier, man kan forestille sig. Også det, der opsamlede Jesus blod, da han hang på korset. Nå. Og der mener man, religionsforskere, at det er efter al sandsynlighed, så har Josef Arimathea haft det bære med. Fordi han jo altså hentede Jesus og sandsynligvis har taget bære med sig på rejsen til England og begravet det der. Der er blevet lidt efter det i mange år, man har ikke fundet det, men det er også et stort område. Mm. Så Josef Arimathea, Jesus onkel, han har også været i Glastonbury. Jeg ser meget gerne, du tager over. Ja, det lyder meget, meget spændende. Så er der butikker med sten, du ved. Der er kvinder, som jeg fortalte om, der har med tørklæder, du ved, ikke? Ja. Som kan sige, det går der skide dårligt, eller forhåbentlig godt, ikke? Ja. Syreby. Ja. Men hvad med Litauen? Jamen, vi er jo blevet inviteret til Litauen, Boris. Det er jo det, der kommer et program dernede fra snart. Om, vi skal på Blomsterfestival. Blomsterfestival? Ja. Nå. En meget, meget, meget stor blomsterfestival, og så kan vi måske samtidig benytte os af at se os lidt omkring i Litauen, ikke? Jo. Har du været det? Aldrig. Og det er heller ikke et sted, jeg nogensinde havde forestillet mig, at jeg skulle til. Baltiske lande? Det kunne jeg, altså jeg synes, det lyder eksotisk. Baltikum. Tre små, dejlige lande. Smukke, grønne, frodige, maritime. Ja. Og de har jo haft en ganske, de har jo haft en vandskæbne. En landskab, fordi jeg ligger så tæt på Rusland. Ikke lige tæt på Rusland, men besat af Sovjetunionen, ja. Ikke? Jo. Og nu tre, og de har jo så også bøvlet kolossalt med overgang til demokrati. Ja. Og ligesom vi har set alle andre steder, hvor det sker, så er der altså nogle man tænker også, at det er sådan mennesker. Lidt farligt land. Sådan noget med nogle jeg har været i alle tre lande, og jeg har aldrig fået mig. Jeg har været i alle tre lande, og det er sgu ikke mere farligt, at jeg er gået ud på Slotthærensvej. På hvem? Hvilken en? Slotthærensvej. Slotthærensvej. Jeg kan ikke den ude i Vandløs. Jo, den er også ubehagelig. Slotthærensvej, synes du det? Ja, Slotthærensvej. Ja, gør du det? Ja, det synes jeg. Sådan en lang, kæve skjark. Altså, selvfølgelig, der har været noget med, at sådan er det altid, du ved, når det er en overgang til demokrati, så kommer der nogle smarte fyre, der skal ind og sætte sig på en muligt, du ved. Der har været noget tumult med det. Men altså, som almindelig turist, så sker der ikke, du har mit ord på, at der er ikke nogen, der krummer et hår på dit hoved derovre for os. Ja, men det kan og vi hvordan kommer man der til?
Der har du et problem. Nej, hvordan gør man? Man flyver. Ja. Men hvor er det til Riga? Man behøver sikkert flyve. Er det Riga, der... Hvad er det? Det kan jeg aldrig huske. Jamen, jeg har været der. Jeg har været i alle tre hovedsteder. Der er Vilnius, der er Riga, og hvad er den tredje? Riga, det er den kendteste, ikke? Vilnius. Hvad hedder man nu den tredje her? Hvad hedder den tredje? Det ved jeg ikke. Riga, der... Vilnius, Tallinn. Tallinn, ja. Ja, ja. Hvor Dannebrog faldt ned, ikke? Ja, det er rigtigt. Og hvor er det, vi snakker om? Litauen. Og der kan man faktisk godt komme til. Jeg har engang sejlet derovre. Jeg tænkte også, men kunne man sejle? Nede fra Tyskland, og så sejler man til en by, der hedder Klaipeda. Klaipeda, ikke? En dejlig, spændende by. En østersøby, du ved. Ja. Det kan man godt. Men vores tur, vi er altså blevet en, det er altså en lille flyvetur. Det gør ikke noget på os. En lille blomstertur. Det gør ikke noget. Det er en lille flyvetur. Ja, det skal du ikke tage. Men det, det er jo ikke sådan, at jeg mener, at man skal stoppe med at rejse eller noget. Det er jeg da helt enig. Jeg siger bare, at man skal, som jeg også har sagt i tidligere udsendelse, at man skal genopfinde gamle rejsemål. Genopfinde for eksempel Esbjerg Heritage, når man snakker ikke? Og jeg tror, at den måde at rejse på vil få succes. Ja. Fordi der var noget på et tidspunkt, hvor man lige pludselig blev muligt for almindelige mennesker at rejse. Ja. Og så synes man, at det var så fantastisk, at vi havde råd til at flyve. Ja. Og så fløj vi rundt, ikke? Men nu tror jeg, at tiden er inde til, at folk vil synes, at selve rejsen er en stor del af ferien. Så derfor der vil man sætte pris på at... Og på færgeture og togture og alle mulige lidt langsommere transportformer. Vi er helt enige. Ja. Jeg vil så sige, jeg vil dog tilføje, Boris, at inden det kom på mode, det er det virkelig nu. Du kan se, hvordan den ene guidebog, især altså ikke på dansk, fordi det er sådan en lille sprogområde, at desværre så er der ikke nogen ordentlige rejsebøger på dansk, men det er der på engelsk. Og der kan du se, hvordan på boghandlens hylder flere og flere, det hedder slow travel, ikke? Slow travel, ja, det er tag nogle rute, du ved, ikke? Og det synes jeg er enormt godt. Ja. Jeg er nødt til at sige, at det er faktisk gjort næsten hele mit liv, ikke? Det har jeg. Der har rejsen altid været en stor del. Jeg kan huske, første gang jeg så var på en længere rejse, der var jeg 13 år, der skulle jeg til Venedig. Ikke? Ja. Det foregik med toget, du ved, ikke? Ja, ja. Og jeg kan godt sige dig, da vi nåede frem, da vi rullede ind på banegården, jeg tror nok, vi toget stoppede i Verona, ikke? Og så blev vi kørt med bus det sidste stykke. Der sov jeg dybt, det var meget, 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 for jeg var så træt, fordi jeg var så spændt på togturen. Ja. Jeg så lukkede ikke et øje med. Det der med at åbne vinduet på en eller anden tysk banegård og kigge ud. Ja, det er fantastisk. Augsburg, ikke? Ja. Så der kom en mand, du ved, det er fedt. Og så ind i München, du ved ikke, allerede fra Lübeck, der stod jeg sådan her, du ved ikke, og kiggede hele vejen ned, ikke? Og, og faktisk nu, for selvom det er noget helt andet, så har jeg hørt, at de har begyndt på at lave sådan nogle løbehjul. De er blevet taget til sig af nogle af de små øer i Danmark. Sådan så hvis du tager til Faneø eller sådan noget, så tager du sådan en 20 km i timen rundt, stille og roligt. Smart. Det er jo dejligt netop igen, i stedet for at du kører med 100 km i timen. Hvordan går det med Vincent, du? Hvad? Han er stadigvæk på, at du kunne godt snart tænke sig en cola, du. Det er rigtigt. Det kan jeg godt fortælle dig, ikke? Men det kan han ikke, fordi han kan ikke både drikke cola og holde det kamera med to hænder, du. Nej, men vi er jo sådan set også ved at være... Vi er ikke så langt fra slutningen. Er du klar over, hvor meget vi to er enige om? Ja. Det der med at rejse, der er vi jo grunden enige. Jeg vil godt enige om, jeg er pivtræt af at høre nogen, der siger, nej, jeg tror nok, jeg kan ikke komme til... Nu kan jeg ikke komme til Paris og besøge min søster, fordi... Ellers, altså, det er pis, man. Men at tage toget og at sejle, det kan vi bare anbefale alle. Det er en rigtig god måde at rejse på. Ja, og det er også noget, der, altså, det er noget, folk gerne vil jo. Ja, det der med at sejle, du. Skal du høre her, professor? Når nu de er ude efter folk, der flyver, du ved ikke. Hvad med de der krydstogsskib, ja, der ligger foran? Ja, de er endnu værre. Det er endnu værre. Det forurener som en bilpark på 1000 biler. Hvad med diesellokomotiv? Ja. Skal vi gå derned? Jo, men det er jo noget, det er jo også fordi, det er jo noget, vi har fundet ud af her på de senere år, og vi kan se, det smelter og gletsjer og ting og sager. Altså, det er jo fordi, det er ved at falde sammen. Men må jeg sige noget til dig, professor? For en 4.000 år siden, ikke? Ja. Der hang England altså sammen med fastlandet, ikke? Jo. Ikke? Jo. Det gjorde England, ikke? Ja, ja. Der var de... Så, men på grund af, jeg tror... Er du bare tilhænger, at man bare skal fejre, at det bliver varmere heroppe og sådan? Nej, jeg går bare opmærksom på,
at England blev skilt ad fra kontinentet på grund af en af de mange istider, der har været der. Ikke? Ja. Fordi at, og hvorfor fik vi, hvorfor det? Fordi der var tale om en global opvarmning. Ja. Så det er jo ikke første gang, at den her verden har haft en global opvarmning. Det skal man bare vide. Ja. Ikke dermed sagt, at man ikke skal tage det alvorligt. Ja. Det var ikke det, jeg mener. Ja. Men man skal, altså, der er nogen, der har en ufattelig lille viden omkring fortiden. Du ved, ikke? Jo. For forstår vi ikke fortiden, hvad gør vi så ikke, Boris? Altså er fremtiden endnu mere uvis. Men man må så sige, at når så mange forskere er enige, ikke der er nogle få i Lomborg og Trump og Anders Samuelsen, men altså, de er jo ikke idioter, de der mennesker der. Men, er du sikker på det? Altså, jeg tror ikke på, at 95% af videnskabsmænd, de siger så noget, bare fordi, at de er grebet af et eller andet mod trend. Må jeg så henvise dig til historien igen. På et tidspunkt, der var 95% af videnskabsmændene enige om, at jorden var flad, Boris. Nå ja. Jo. Og der sagde også nogen, der sagde, nu skal du høre her. Der er også nogen, der ikke tror på det nu. Jorden er rundt, er der helt. Der er nogen, der ikke tror på det nu. Der er de der flat earthers. Jeg siger bare. Så det er jo det samme. Det er jo Lomborg. Du kan godt forestille dig, at der sidder sådan en samtale, som dig og mig ikke sagde, der har sagt, du tror der 95% af de tager fejl. Tror du, Trump han tror, at jorden er rundt? Jeg kan jo ikke se det. Jeg ved ikke, Boris. Så. Ja. Jeg synes ikke, det er lige tiden om, at sådan en gang 70'er disco. Ja, det er meget sjovt. Det er meget hyggeligt, ikke? Det var du, kan du huske, at stået der? På... Det var på den tid, hvor jeg gik i diskotek. Ja, den der. 70'erne, ikke? Jo. Hvorhenne? Disklok. Disklok. Tyren. Ja, nok, ikke? Ja. Tordenskjold. Det var det, der foregik. Jomfruburet, der spillede jeg selv. Er det rigtigt? Der var musikken meget bedre, ja. Der spillede jeg selv. Hithouse, ikke? Der spillede jeg selv. Men det er før det her. Ja, ja. Her, det var med lange flipper og lige på vej fra rapport. Eller ja, det var, men, nej, det var simpelthen, ja, du har ret. Der var også noget med bukserne, som er skide brede. Ja, ja. Så skulle de være smalte igen, og så brede igen. Trompetbukser? Ja, tror jeg. Det er også kaldt sømandsbukser. Nå. Med en anden grund, du ved. Ja. De har også lidt det der svej der. Jo, lige præcis. Vil du tage dem på, hvis det var smart igen? Jeg besluttede mig til, jeg tror, da jeg var 20 år. Jeg gider altså ikke, fordi der er en eller anden idiot i Frankrig, der siger, at nu skal flippen være lang. Og så året efter, fordi der skal sættes flere skjorter, så siger, nu skal den være kort, du ender. Gå ved, ej mand, så er man til grin, ikke? Jeg synes, det er stærkt at have sin egen, og jeg går ikke særligt, det ved jeg godt klar over, men jeg skifter altså ikke. Jeg begynder altså ikke at rive hul i mine bukser, du, fordi der sidder en eller anden franskmand, der siger, at det er smart, vel? Nej, men til sidst så kan du kun få bukser med hul i. Efter nogle år, så er det jo blevet indrulleret alle steder, ikke? Okay. Det er jo sådan, det foregår. Du skulle også da selv det virkelig med påklæden, ikke? Ja. Hvad? Eller hvad? Jo, jeg går vel lidt mere op i det, end jeg lader som om. Begynder du at gå med gule solbriller, hvis fordi det er smart, eller hvad? Gør du sgu da ikke, mand? Nej, det gør jeg nok ikke. Men hvad med telefoner, for eksempel? Du har jo din... Jeg er den bedste, synes jeg. Det er derfor, det er ikke sådan noget. Det er bare fordi, den mest driftsikre og den hurtigste, du ved. Ja, ja. Og så kan jeg finde ud af den, hvor jeg siger. Men Finn, hvad er det nu? Hvis der er noget, vi har glemt, som der er relevant her? Jamen det er, jeg tror, vi får en gæst i næste uge. Det er jo Mr. Vesterbro på mange punkter. Er det ikke rigtigt? Vi skal tale med i næste uge. Det er ikke Dan Turell, men... Det er forfatteren og journalisten Henrik List. Ja. Ikke? Pussyland, Diaries og jeg ved ikke, hvad det hedder. Ja, Henrik har jo skrevet nogle rigtig gode rejsebøger, ikke? Det har han. Ja. Men Dan, han har skrevet en skidegod en om London. Den har jeg lavet meget af. Han har også lavet en god en om Los Angeles. Og nu har han lavet en ny bog igen, du ender. Bodega Blues. Bodega Blues. Altså Henrik, han er jo ikke, det må jeg advare dig imod, han er jo ikke politisk korrekt. Nej, det er han ikke. Altså han kan godt lide værtshus, ikke? Han er mod forbud. Og han er skidesur, man ikke må ryge, du ved. Ja. Og han kan også godt lide, du ved, at gå ind og se på steder med frække damer og sådan noget. Ja. Men han er en markant stemme i debatten, du ved. Ja. Og han bor på Vesterbro, han har lavet en ny bog, der handler om værtshus. Så det er da fint at snakke lidt med ham, ikke? Ham møder vi på et værtshus, skal jeg forstå, næste uge. Ja, skal vi ikke gøre det? Jo. Og du, ved du hvad, det smager godt, det her, den her kaffe. Det smager godt, ikke? Ja, men næste uge, der er lidt mere bid i. Men øvrigt, så synes jeg, at vi skal rette en særlig tak til Vincent. Vincent. Den ukulige kameramand. Hallo. Som har brugt en af sine sidste feriedage. Faktisk den aller sidste feriedag. Den sidste feriedag, så skulle han sidde og være kameramand for os, ikke? Jo. Det synes jeg er stort. Men det er en ny karriere, som vi er ved at lære ham op i. Altså, det kan være, at han måske bliver en ny Bille August, ikke? Det er det. En ny stor filminstruktør. Og så vil han sige, når han som 69-årig ser tilbage på sin karriere, så vil han sige, ja, siger han, man kan grine af det nu.
Men jeg måtte engang sidde en hel time og høre på to tosser. Det startede jeg faktisk med et ganske almindeligt lille TV-program på Vesterbro, ser jeg det. Det er sådan, det startede. Det er sådan en lang karriere starter, Vincent. Ja, det skal nok gå, Vincent. Nå, du, jeg skal tage videre, du. Jamen, og vi var igennem alt, hvad du havde på din notesbog. Nej. Alt, hvad jeg havde, så kunne jeg fortsætte i tre uger. Det er bare lige, om jeg skal se et emne, som jeg godt lige kunne tænke mig, fordi vi har faktisk lige 3 minutter, hvis der er et eller andet, som der... Ellers så... Ja, jeg skal høre din mening om, at nu er der Pride Parade i denne her uge. Ja. Okay? Jo, det synes jeg er fint. Det er da fint. Det er da ikke sjovt. Nej, jeg kan ikke. Er det weekenden her, du snakker om? Det kommer her de næste dage. Ja. Jeg synes, at det, jeg er i stor tilhænger af... Det foregår hele ugen. Altså, jeg har ikke sådan nogle problemer med noget som helst af sådan nogle ting. Det var ikke det, jeg tænkte. Nej, så derfor der synes ikke, jeg bare, ikke, fest. Vi har ingen problemer. Jeg synes, at det er fantastisk, at der er fest i byen. Der er ikke alene, det er ikke alene det, vel? Fordi på søndag, så kommer der Iron Man igen, du. Ja, det synes jeg så, det kan være lidt mere. Skal du have noget? Ja, jeg ved da, hvorfor jeg er indebrændt over det. Så skal jeg genflytte min vogn, ikke? Oh. Jeg er skide træt af det, ikke? Men jeg hørte faktisk en diskussion, hvis der nu skal være noget om det der. Det var en 5-årig dreng. Han føler, at han er en pige. Og så vil de forældrene, så diskuterer de, om hvorvidt at forældrene, de skal kunne skifte CPR-nummeret ud. Og der synes jeg måske nok også, at det er lidt for tidligt, og måske kan være bare en fix idé. Om 50 år, ikke? Så vil den nye generation, om 100 år, så man siger man engang, var de dybt også med. Ligesom når vi sidder og taler om folk, der brændte hekse, ikke? Så tænker jeg, hold kæft, nogle idioter. Og der er nødt til at sige, når man lader en dreng på 5 år eller en pige, selv bestemmer, om de er en dreng eller en pige. Ja, det synes jeg er for mærkeligt. Ja, det synes jeg bestemt også. Ikke? Der stopper festen, ja, ikke? Ja, det er det. Hva? Jeg mener, det var faktisk det, der var min pointe. Men det er vi bestemt ikke enige med alle i, fordi der er mange, der mener, at det skal de have lov til, og man allerede. Man er jo født, folk, der er født ude for det køn, ja, som de er nu. Ja. Men de kan jo ikke få lavet kønsoperation i så tidlig alder. Det skal i hvert fald ikke være på vores skattepenge, vel? Nej, det synes jeg også er lidt for meget, ikke? Så længe der er folk, der ligger på plejehjem, nu kommer den igen, drikker i forhold til behandling, så er det jo fuldstændig sindssygt. Ja, jo. Der er vi enige, boys. Det er det sidste, I kommer til at høre fra os i denne her uge. Næste uge, følg med på værtshuset. Jeg tror, det bliver fredagsbar. Det kan godt tænkes. Det kan godt tænkes. Kan det er en, det ene Henriks, også en af Henriks øvningssteder. Yes, og mit. Ja, og måske vi møder Per Poul Wagner. Det kan huske. Bliver man Post, også. Er det ikke det kunne være hyggeligt, jo. Til en lille sving om. Og ja. Endnu et program for Weekendredaktionen. Ses næste uge. Hej.
Chechnya. My sweet Chechnya.